redegøre nærmere for udbudskurven og dens udseende. Dette er selvfølgelig taget i betragtning af tabel A, men vi betragter lige udbudskurven rent generelt. En udbudskurve er stigende, og den er krum. Det betyder, hvis vi ser på en prisstigning på 20, så siger vi, at vi kan afsætte M1. Hvis prisen så stiger til for eksempel 60, jamen så afsætter vi M2. Og hvis man rent afstandsmæssigt ser på afstanden mellem 20 og 60, afstanden mellem M1 og M2, jamen så er afstanden mellem M1 og M2 større. Og det kan selvfølgelig godt lægge op til lidt forvirring. Derfor skal man huske på, at ved en lav pris, som vi siger de 20 er, jamen så er der få producenter, der rent faktisk kan lave rentabel produktion. Ergo, at den ligevægtspris, de får de 20, er lavere end de produktionsomkostninger, de har. Hvis prisen så stiger til 60, jamen så vil endnu flere ønske at udbyde på markedet. Det vil sige, dem der rent faktisk kunne udbyde ved 20, vil selvfølgelig stadigvæk ønske at udbyde, men nu er der endnu flere, der kan producere. Når prisen stiger til 120, kan det være tro, at der kommer endnu flere, men fordi vi kommer op omkring det leje, hvor der så er færre og færre udbydere, der rent faktisk ligger, jamen så vil udbuddet langsomt aftage. Det bringer os videre til at kigge på, jamen hvordan ser udbudskurven så rent faktisk ud for det her oliemarked. Hvis vi lige hurtigt betragter tabellen. Tabellen viser omkostninger ved olieudvinding i pris per tønde i US dollars. Det billigste sted at udvinde, det er allerede eksisterende felter, hvorimod at den dyreste måde at udvinde, det er når man omdanner kul til olie. Det der er interessant at betragte, det er for eksempel de første 4 felter. Og de går fra $3 op til $20. Det vil sige, ligesom eksemplet før, ligger man omkring de der $20, jamen så er det kun rentabelt for 4 steder at udbyde deres varer. Hvis derimod den stiger til, som eksemplet var før, 60, jamen så ser vi, at det nu ikke bare er 4, men det er rent faktisk samtlige af de her felter, der er rentabelt at udbyde for. Og når prisen så igen stiger til 120, jamen så er der så ikke flere, der rent faktisk kan udbyde. Men det vi så også lidt kan læse af det, det er, at når prisen stiger bare en lille bitte smule, hvis vi antager, at prisen ligger omkring de der $40, jamen så vil der med det samme være en masse udbydere, der smækker varer på markedet, altså olie på markedet. Det vil sige, at den udbudskurve vi ser, den er meget stejl, forstået på den måde, at omkring $40, jamen så vil du ikke se, hverken hvis prisen falder eller stiger, der kommer en stor ændring i den udbudte mængde. Det bringer os til at se de her 2 udbudskurver. Jeg ved, at det selvfølgelig er svært, når man ikke kender de rigtige udbudskurver for andre varer, men i det her tilfælde må vi konkludere, at både efterspørgselskurven og udbudskurven er relativt stejle, og det kan vi se nærmere på i nogle af de andre tilfælde.